det her lige sådan en lille infovideo. Får jeg 5 subs, laver jeg en 5 subs special. Og hvis I tænker, I har en rigtig god idé til, hvad jeg kan lave i den, så skriv ned i kommentaren, undtagen Salt and Ice Challenge. Det går jeg ikke med til.